Jeg vender tilbage om 2 sek. Hej. Hej, nu er jeg her igen. Ja, jeg laver egentlig ikke så meget. Ja, jeg har fået ny oks. Jeg ikke faktisk engang passe dem, men jeg måtte gå i dem. Så. Men altså, jeg går også i dem, så kan de også blive lidt store. Altså, hvis man går i dem, så.